Her på 19. dag i vores hydrofoniske salat. Salatbar. Og Christina, hun viser lige, hvor store rødderne de er. Store rødder, hva'? Store rødder. Prøv lige at se her, hvor fine bladene de faktisk er blevet. Det er helt vildt. Den her, den skal lige have ned igen, Christina. Den er ikke. Prøv at se rødderne der. Sådan der. Oha. Okay, så ser de sådan her ud. De er godt nok flot. De er flot, hva'? Flot. Hva? Hallo? De er flot. Pussy, flot. Flot, ja. Og ellers er de jo store. De begynder at ligne noget rigtig salat, når det gør de godt nok. Papa, du! Wow! Sina, hej du og Leia. Hvad er det? Åh, det er store rødder. Put dig mig store rødder. Store rødder. Ja, det er fint. På 19. dagen. It's not flour. It's vegetable. Vegetable, ja. Lille update her fra Hydro Garden ved Christina. Og Holm. Ja, men det er så flot, så flot. Dag nummer 19. Tak fordi du kiggede med. Bye bye. Bye bye. Jeg sidder faktisk lige og redigerer videoen fra Hydro Garden. Men jeg glemte lige at sige, når du ser den video her, så er det meget vigtigt, at du trykker på abonner, subscribe. Og så lige når du har gjort det, så kan du lige lave en bemærkning ind i YouTube. Der kan du lave en bemærkning, altså lige lave en comment, altså en bemærkning. Skriv en lille bemærkning, altså bare hej Holm, eller god dag, eller fine grøntsager, eller Christina. Bare lige et eller andet, fordi det har noget at gøre med, at YouTube de vil tælle, og jeg vil også nemmere kunne få flere seere til. Hvis du lige skriver en comment, altså en lille kommentar, ind i min YouTube, her på de YouTube-videoer, jeg ser og laver til dig, så du kan følge med i, hvordan vi laver det her Hydro Garden i Udon Tani. Subscribe. Klokken. Kommentar.